Nørgaard lidt længere ned. Ja tak. Du var klar til varme, ikke også? Jo. Prøv at trække vejret. Træk vejret dybt. Dybe vejrtrækninger. Halvdelen af tiden er gået. Det her, det har vi gjort i snevejr, så herregud. Den tyndeste mand er ham, der slapper mest af. Det er imponerende. Nu ser du ham bagfra, hvis du kigger. 5, 4, 3, 2, 1. Værsågod. Hvad så? Det er helt kroppen. Klar, læg dig ned. Kom så de to. Det er så anden gang i træk, vi gør det her, ikke? Jonas? Ja. Det er dejligt. Har du noget til lille motor? Jeg vil godt hjem. Han kan lide mig, kan han? Ja. Jeg har fundet en jyde. Det ser godt ud. Sådan er det med der folk, ikke? Hvorfor har du